Vi tager den forfra. Velkommen alle sammen. Der kommer folk ude fra Sindal og Randers og Viborg og alle mulige steder i landet og Forborg. Jeg ved ikke hvor. Stævns og alle mulige steder. Så det er rigtig godt. Velkommen alle sammen. Der er 61 tilmeldte. Og der er rigtig mange til buffeten kl. 6. Det programmet ligger jo foran, så I kan se, hvad der sker. Der er nogle af jer, der ikke har været før, men der er altså lavkage kl. 3. Der er en lille tidspause om en times tid eller halvanden, og så er der programændring, er der kun én ting. Majbrit kommer ikke med lavbud, men Martinus kommer på i stedet for med 15 minutter af mit forhold til Gud. Så Martinus kommer ind på banen, ikke? Med lyd her. Med det nede boks. Og så vil jeg sige, jeg der ikke ved det, så er der toiletter derovre. Og hvad skal jeg ellers sige af praktiske ting? Så vil jeg sige, jo, jeg vil lige kort, så vil jeg mindes Tony, som har været meget aktiv i Livets Skole. Hun blev begravet i tirsdags, og det flag, der hænger deroppe, det lå over hendes kiste, det der hænger op bag sengen. Det er jo kistefladet, som vi stiller gratis til rådighed for Livets Skole, og det er lavet til Danmark, Norge, Sverige og så videre. Det ligger rundt omkring, der skal man ikke betale for at låne det. Hos os, der kan man låne det. Tony vil bare lige sige kort om hende. Vi kan lige minde hende i vores tanker, for hun har sagt rigtig mange foredrag på Livets Skole siden 2012 på sommerskolen, vi har haft. Og også her på scenen har hun talt. Hun havde altid det lille bord. Det var ikke så højt, men hun kunne tale rigtig godt om alle mulige ting. Og jeg fik fra Ingrid Holm, der fik jeg lige et par stykker papir her. Velkommen, Pernille. Jeg taler om din søster. Jeg mindes hende lige. Bare sæt, find en plads og sæt dig ned. Hun var jo en god... hun var åndsforsker siden hun var ganske ung. 16 år eller sådan noget lignende, eller deromkring. Og hun var også en god astrolog, og derfor vil jeg lige læse noget op. Noget af det sidste, hun overhovedet skrev, astrologisk vil jeg lige sige. Den 21. januar 2024 gik Pluto i vandmanden, ind i vandmanden og bliver der kun uafbrudt af et kort besøg tilbage i stenbukken i september, oktober og det meste af november. Hvorefter den forbliver der indtil begyndelsen af 2043. Det betyder på lang sigt, at folket tager magten tilbage fra dem, der i dag udgør magteliten. Så ja, der sker mange overraskende ting i denne tid, og vi kan forvente, at der kommer flere rystende afsløringer af det, mange gerne så skjult, så spændt sikkerhedsbæltet. Det bliver chokerende, som et lyn fra en klar himmel, men det ender godt. Og Tony fortsætter i en underkommentar. Pluto, det er den der oprydder planet, ikke, med revolutioner og det, og jeg skal komme efter dig. Pluto rydder op, virkelig op, er en slags fugl fønix, der brænder alt det gamle op for at kunne stige nyfødt op af asken. Det er det, vi ser nu, og det er jo ikke blot os, der nærmer os den store fødsel, det gør jorden også. Men enhver fødsel gør ondt, så naturligvis kan vi ikke undgå mange ubehagelige ting, når barnet bliver smukt, det lover Martinus i hvert fald. Så det var den sidste hilsen fra Tony. Og så vil jeg læse en lille haps op af Vejen til Paradis 1, og det, der skriver Martinus jo... Den trøst, Martinus giver os jo, det er, når vi dør, så er det jo en lysets verden. Romerne kaldte det illusion, lysets verden. Altså lyset, og det siger Martinus jo også. Og det læser jeg op af de her, det er mine egne bøger, det er ikke nogen, jeg publicerer, det er mine egne, helt egne private bøger. Jeg har haft det i inderlommen. Vejen til Paradis 1, det er en original bog, dem som man ikke må publicere, og det gør vi ikke, det er mine private. Og der vil jeg lige læse op, hvordan det er inde på den der verden, inde på lysets verden, hvor Tony nu befinder sig. Det er derfor ikke et hvert væsen, der på det fysiske tilværelsesplan har en stor position, der bliver æret og agtet som et højt udviklet væsen. Hovedsageligt fordi det her hører til den såkaldte overklasse, altså på den fysiske verden, og har kunnet blænde sine omgivelser med sin rigdom, luksus og fremragende ordenstitler, luksuspalæ og tjenerskab med mere, der er virkelig stort. Disse fysiske luksusforeteelser tæller ikke på det åndelige plan. Ideen, der bag dem godt karaktermæssigt kan skjule sig en åndelig proletar. Og det er denne eventuelle side ved luksusmennesket, der er hjælpeløst blottet for medvæsenerne på det åndelige plan.
Der er også en historie, vi har tidligere bragt i den nye verdenskultur, hvor H.C. Andersen han beskriver præcis det samme. Det er fra et julenummer fra nogle år siden. Der skriver, at han kunne se det. Han var meget kosmisk, H.C. Andersen. Han kunne se præcis det samme ske. Alle, vi afslører alle os selv inde på den anden side. Vi kan ikke skjule noget. Det kan vi jo hernede. Men ikke inde på den åndelige verden. Der er det ikke muligt. Og så vil jeg... jeg vil lige sige, vi har hængt forskellige poster op her. Der er en poster nede bag et helt blåt et. Og det er det samme som den brochure, jeg holder i hånden. Fordi udstillingen går jo virkelig videre. Det er udstillingen, vi sætter op i Solvognen i Odense efter påske. Det er udstilling nummer 270. 270 har vi lavet siden 2003. Og det er drivkraften bag den udstilling, det er Carl Jørgensen, som har to studiegrupper på Fyn, og han har talt med Martin Thyssen. Vi har jo det der Sindal, I husker sikkert Sindal-udstillingen 2007. Udover at vi har lavet alle de der krops-in-on-messer, som vi hele tiden laver på krops-in-on-messer, så laver vi også de her biblioteksudstillinger. Jeg har personligt lavet 10 af dem. Thor i Skudhilsvej i Sverige, han har lavet 60-70 stykker og har 12 i pipelinen. Ham understøtter vi fra Martinus Dialogfond i Sindal hvert år. Fordi der er ikke andre svenskere, der har ikke råd til at betale ham, så vi støtter ham. Så han kan fra hele Sverige lave han udstillinger. Og der er 12 udstillinger på biblioteket 12 i pipeline det næste år til halvandet. Og vi støtter ham hver år med finansiel støtte, så han kan have råd til at tøve rundt med sin campingvogn og tale og komme i radio og tv, lokal tv osv. Og så har vi også kontakt med Søren Jensen og hele Noreen, tror jeg hun hedder. De starter en udstilling til påske ved Ystad. Der skal hjælpe mig også at besøge hende. Og vi nedtager en udstilling på herregården, Skærva Herregård i Karlskrona. Så vi flytter de der store udstillinger rundt. Og dem, der er interesseret i, eller nogle af jer, der måske tænker, der kunne være en udstilling hos mig i et kulturhus, i et bibliotek eller et eller andet sted, så bare sig til. Så tal med os om det. Og så vil jeg sige tak til alle dem, der hjælper med det her arbejde. Det er jo kæmpe arbejde at sætte op. Omkring 7-8 mennesker gik her 10 timer i går for at få det hele op at køre. Og der var mega lyd og lysproblemer, men alt er løst i sidste øjeblik på mirakuløs vis. Og vi hjælper rigtig meget til her i kilden. Og vi er jo gratis, fordi vi kører efter gaveprincippet. Det koster 5-6-7.000 at leje den her sal om dagen, og de der rum derovre 400 i timen. Men fordi vi arbejder efter gaveprincippet, så er alt gratis. Alle døre åbnes for os, fordi vi får arbejdet efter gaveprincippet, Martinus gaveprincippet. Så det er, ja, hvad kan vi sige om det? Og dem, der vil ikke ved, hvem Tony var, så vil jeg sige, at det sidste nummer, det her, det kan I, alt det, jeg tager hernede, kan I tage gratis, der kan I tage det nummer, der står hendes påskemysterium i, den er omtalt i det her blad, sommernummeret fra sidste år. Det ligger nede på bordet foran. Og I er velkommen til at tage de her tidsskrifter, den nye verdenskultur, med hjem til jeres område og fordele dem til dem, I kender. I skal bare spørge, det bliver kasser fulde hernede i hjørnet og bæreposer til at bære dem i. Sådan rent praktisk. Og så vil jeg tale lidt om, skal jeg lige holde et lille foredrag. Og det begrænser jeg lige, så jeg holder tidsplanen. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af det her. Så tager vi den derhen. Sådan der, bum. Og så skal vi lige have en tæppe og trykke på den knap, så lyset bag scenen, det skal slukkes. Det er en af de der to knapper, der er derhenne på. Det skal jeg lige selv vise. Ja, det ser ud. Nu skal jeg se her. Sådan der. Så nu vil jeg prøve at fortælle jer lidt om vejen til freden. Det har jeg holdt foredrag om. Nu skal jeg se, hvor meget tid jeg har til det. Det har jeg til 20. Jeg har 10 minutter. Det skal jeg nok få fortælle lidt om, hvordan vi kommer til freden. Ifølge Martinus Åndsvidenskab og hans værk Det Tredje Testamente, han har skrevet en lille bog, der også er min egen, Verdensfredens Skabelse. Og han har skrevet rigtig mange om det der med verdensfred og mellem to verdensepoker. Og han gik jo meget op i, hvordan får vi fred, både inde i os selv og ude i verden. Og han siger jo, at alt starter inde i os selv. Vi kan sige, vi er jo mega dygtige til at fortælle, at alle de andre skal forandre sig. Men det er en håbløs opgave. Vi kan kun ændre på os selv. Og så vil jeg prøve at... Jeg bladrer lidt igennem nogle foredrag, jeg har holdt. I øjeblikket er der
Vi hører altså om to krige i øjeblikket, Gaza og Ukraine. Men der er 53 andre. Der er 55 krige i verden i øjeblikket. Det findes vi ikke skrevet om, for det er, der er ikke interesse i det. Men 55 løbende, væbnede konflikter kører der i øjeblikket verden over. Det her foredrag har jeg holdt i Brøndbyhallen på messen, og jeg har holdt det i Aarhus. Og der er rigtig mange unge mennesker, der kommer og hører det her. 10-15 stykker i Aalborg kom af unge mennesker under 20 år på gymnasiet. De er meget interesserede i, hvad bud er der på det her? Hvordan skaber vi fred? Martinus siger, at træerne vokser ikke ind i himlen, det ved vi alle sammen, og krigen vokser ikke ind i evigheden. Og det siger han, fordi at der er rigtig mange mennesker, der siger, at der har været krig. Jeg hørte det så sent som i morges, da vi var inde og afleverede Molly, vores hund, og så var der en mand, der stod i stuen, så sagde han, der har altid været krig, og der vil altid blive ved med at være krig. Og det er det argument, at Martinus også har hørt mange gange, der siger, at det passer ikke. Træerne vokser ikke ind i himlen, krigen vokser ikke ind i evigheden, for krigen er noget skabt. Vi er skabt, da vi kom ned i dyreriget. Vi har jo det der, vi er halvt dyr, og vi er halvt mennesker. Og det dyriske, det er jo det med territoriet, og altså alt det, vi kender fra åndsvidenskaben. Så i virkeligheden, så er der håb for at ude på den lange bane. Krigen skyldes tænkemåden, den fejlagtige tænkemåde, vi har. Det er hans ord, Martinus, det er Martinus selv, det er hans ord, det er ikke mine ord. Det er ikke en livsbetingelse for menneskene at dræbe. Tværtimod er det en livsbetingelse for menneskene ikke at dræbe. Det femte bud gælder ikke for dyrene, ikke for løven, ikke for tigeren. Der er ikke noget, der hedder de 10 bud eller de 5 bud. Det femte bud. Men det femte bud gælder for menneskene. Og det skriver han i et foredrag, der hedder Krigen og Åndsvidenskaben, Krigen og Freden. Og så har vi jo, vi kender jo hovedsymbolet af her. Nå, det kan vi egentlig godt være, at vi lige skulle, måske lige tænke mig om. Vi skulle faktisk. Vi skal faktisk have den der derhen, der er glemt. Så kan man se symbolet. I virkeligheden ved vi jo godt, der er måske nogen af jer, der ikke er så meget inde i åndsvidenskab, men vi reinkarnerer jo simpelthen igennem alle de her riger. Det ved vi godt. Der har vi været igennem mange gange. Alle de her, det betyder, at vi er på vej, vi er her, og vi bor her. Nogle er meget barbariske i mentalitet, og nogle er meget humane. Vi er på vej med den store fødsel her, den vej igennem. Ikke? Så det er jo det, vi går igennem i øjeblikket. Vi reinkarnerer, vi er på vej videre. Ikke? Tekster fra verdensfredens skabelse, der vil jeg lige give jer et par appetizer. Vi er alle under udvikling fra dyr til menneske. Vi er alle ufærdige væsener under udvikling til det fuldkomne menneske i Guds billede. Det vil sige, at vi er færdigskabte på et tidspunkt. Vi er kun i en livets skole, i en skoleklasse i øjeblikket, for at lære at komme videre. Vi er alle på vej fra dyrerede til det rigtige menneskerige. Freden kan kun skabes ved det ufærdige menneskes færdigskabelse eller færdigudvikling. Og alle os, der sidder her, og alle os, der er her på jordkloden, er ufærdige. Det kan vi vide godt. Det kan godt være, at vi tror, at vi er mere end de andre, men vi er stadig ufærdige. Næstekærligheden er et udviklingsspørgsmål. Det er simpelthen et udviklingsspørgsmål. Vil man ind i freden, må man gå ud af krigen? Og jeg tænker jo, det er noget, man lærer hen ad vejen. Og vi lærer os nok også selv det hver eneste dag. Og det der, så taler han i den lille småbog der om fredsgruppens vækst og krigsgruppens ophør. Altså, der bliver først rigtig fred på verden, når stormagterne mister deres magt. Og i virkeligheden, demokratiet vinder frem, det siger han jo også, det vinder på den lange bane, det rigtige demokrati, og så videre. Men når alle de krige, vi har, mange de siger, det er jo forfærdeligt, og Gud kan ikke være kærlig, og hvad er det nu for noget, han laver alle de krige, men det er jo i virkeligheden en del af Guds plan, at de skal komme, fordi kun ved kraft af, som Martinus siger, når vi overøser vores næste med alle mulige uhørligheder, Så får vi det jo, karmaen bringer os det tilbage til os, og så først når vi får karmaen tilbage, så lærer vi vores lidelseserfaring. Næstekærligheden er et udviklingsspørgsmål. Og så stiller han det spørgsmål i en af kapitlerne, hvorfor menneskeheden opruster og skaber krig, og hvorfor den ikke kan bebrejdes dette. Det er jo simpelthen fordi, det er et udviklingsspørgsmål. Og der vi vil komme, han siger jo også, for jer der ikke ved det, eller ikke har hørt det fra Martinus, at der vil komme 2-3 krige mere, i hvert fald 2. Altså verdensomsvingende. Men vi er meget beskyttet i Skandinavien og Danmark. Og så spurgte folk, hvorfor er vi det? Hvorfor det? Fordi et sted skal den nye verdenskultur jo overleve. Det var hans svar. Og vi får alligevel nogle grimme karma. Han siger, at vi får 3 hårde karmaer. Den ene, det er masser af flygtninge, krigsflygtninge. Masser af, ikke bekvemmelighedsflygtninge, men krigsflygtninge. Og vi får varmanger, og vi bliver sådan lasseretområdet, hvor vi skal lappe dem sammen.
Og det lyder, så det er vores skæbne i vores lande. Og så siger vi, at vi er i to kategorier. Vi har en mindretalsgruppes mentalitet, og vi har en... I mindretalsgruppen mentalitet og væremåde ser vi den begyndende verdensfred. Menneskeheden er inddelt i to kategorier. Den ene er med en fremragende udviklet, og den anden med en meget minimal udviklet næstekærlighed. Så det er jo det, vi skal forstå hele tiden, når vi møder mennesker. Så er der nogen, der er meget mere højt udviklet end os, og så er der nogen, der er meget mindre udviklet end os. Og det er derfor, vi skal udvise tolerance og forstå. Vi har selv været der, hvor de er. Måske for 10 liv siden, 5 liv siden, 2 liv siden, har vi været vikinger, og vi har slået dem alle sammen på panden. Det er jo meget populært i øjeblikket med alle de her vikingefilm, og vi kan jo bare se, hvordan danskerne opførte sig i 600, 700, 800-tallet. Det var jo helt vildt, hvad der foregik der. Men vi er faktisk meget farligere i dag, siger Mathias, fordi i det århundrede, vi gik ud af, der startede man med at bruge riflen i 1901 eller deromkring for alvor. Men i slutningen af 100, der kunne man både bruge brintbomber og atombomber. Man kan udslætte en by, ligesom man pusser en testik ud, sagde han. Altså, man kan udslætte alt, men det får vi bare ikke lov til. Alt kommer tilbage til os selv, viser det her symbol. Alt, hvad vi sætter ud, får vi retur. Og det kender vi også, evighedslægemet. Sådan ser vi alle sammen kosmisk set ud. Alt karma, både godt og skidt, kommer tilbage til os selv. Og det er i virkeligheden en stor fødsel, vi er igennem i øjeblikket. Og det er derfor, vi fejrer Martinus' kosmiske fødselsdag, fordi han havde fuldstændig intuition. Om lidt så vil, om to minutter, vil vi høre Martinus selv tale om mit forhold til Gud 15 minutter fra Barnhem i 1968. Det er langt. Jeg har bare taget de første 15 minutter, bare lige for at høre ham selv tale. Han havde jo fuldstændig kosmisk bevidsthed. Men vi hørte også et par på udstillingen oppe i Aalborg, der kom hen til mig fra kvinder og sagde, jeg har også kosmisk bevidsthed. Og så snakker vi bare videre. Så der er mange måder. At høre det på. Og hvis jeg siger ikke, kan du komme væk? Hvad det siger vi ikke? Så snakker vi bare videre med dem. Ikke? Det var en af de andre medstiller, der havde kosmisk bevidsthed. Men Martinus, nu vil jeg lige fortælle, hvad det var kosmisk. Altså ikke en fra Aalborg, der har kosmisk bevidsthed. Det var en fra Sindal. Så i virkeligheden, det med de der, jeg ved også Jens Erik og Katarina, du måske hørte det, men det var en dame, der kom hen og sagde, hun er meget lysende. Og Martinus siger, at vi skal have lysvæsener, der skal inkarnere i os. Men kosmisk bevidsthed, hvad er det? Det er fuldstændig komplet intuitionsevne. Ifølge Martinus er der kun to, der har haft det her på jorden. Ham selv og Jesus Kristus. Så, og det er fuldstændig, han er fuldstændig, han har jo skrevet alle sine bøger ved fuldstændig intuitionsevne, ved fuldstændig guddommelig kontakt. Det er derfor, han ikke har en eneste henvisning til nogen andre bøger. Hvis I åbner en psykologibog, så er der henvisning til 100 eller tusindvis af kilder. Martinus har kun én kilde deroppe. Det er ikke kun én kilde. Og så tænkte jeg lige på, for lige runde af, så vil jeg sige, spring helt over til, jeg vil sige, det med kosmisk bevidsthed, det er derfor, vi er her i dag. Vi fejrer Martinus for kosmisk bevidsthed, og det vil få kæmpe betydning i verden fremover, efter de her store omvæltninger, de store krige, der kommer. Så vil under menneskene op, og ikke tusinder, siger han, bliver interesseret på en dag, millioner på en dag, vil forstå, at vi skal have helt nye svar på livets store spørgsmål. Så jeg tror, jeg skal passe på, nu vil jeg lige sige, jeg vil lige læse den her op, lidelsespoken og næstekærlighed. Beskyttelse imod vores næstes vrede bitterhed skal ikke være med straf, vrede eller krig. Og så blader jeg lige lynhurtigt frem til noget andet, hvor jeg vil sige et par ting. Det her, det læser jeg op, livets bog, nummer 7, side 28-76. Denne fuldkomne eller færdigudviklede væremåde rummer absolut ikke på nogen som helst måde i sig det såkaldte onde, hvilket vil sige, nu kommer der rigtig, prøv at lægge mærke til ordene, smag på dem, skinsyge, jalousi, misundelse, begærlighed, had eller hævnfølelse, vrede, hidsighed, egoisme, selviskhed, hovmod, løgnagtighed, uærlighed, tungsind, depression eller lignende. Denne væremåde er totalt udrenset fra alt ufuldkommenhed. Når vi kommer til at få kosmisk bevidsthed, så har vi slet ikke nogen af de der følelser eller tanker i os overhovedet. Og hermed vil jeg sådan set runde af, og så går vi videre til Martinus, så det hjælper Bobben at sikkert lige med dernede. Ja, det var det. Tak.